Og så har jeg en masse fedt merchandise, der er link på skærmen og i beskrivelsen. I den her video skal vi se, hvor høj rank vi kan få i Brawl Stars. Vi er lige nu i Bronze 1, vi har slet ikke spillet i den her sæson. Men i sidste sæson, der var vi jo i Diamond. Og åbenbart får vi en boost imod Diamond. Og jeg kunne rigtig godt i hvert fald tænke mig at komme i Diamond. Og hvis det er muligt, måske Mythic. Men alt det ser vi på i den her video. I hvert fald kunne det være sjovt at så se, hvis vi sammenligner et game, når vi spiller Bronze, et med silver, gold, diamond osv., så vi kan se, hvor gode folk er, og hvad der er forskellen på de forskellige ranks. Hvor god skal man være for at komme videre? Lige nu er vi jo i Bronze 1, og jeg tænker, vi spiller Boss som den første, og vi spiller Gem Grab. Så lad os bare prøve at se, om vi kan vinde det her game. Det første game overhovedet i den her sæson er af Brawl Stars. Det tegner det meget godt. Det tegner rimelig godt, hvis vi nu lige går hen til ham der. Og så flækker vi ham, Okay, vi dræbte ham, men jeg døde også. En eller anden, tag mine diamanter. Tag mine gems. Okay, never mind. Ingen tager mine gems. Så tager jeg mine gems. Never mind. Nogen har taget mine gems. Okay, det er ikke så godt det her. De har 12, men jeg tænker, hvis jeg gør sådan her, og så flækker ham der. Han døde. Åh, vi er tilbage. Okay. Vent, vi skal lige vente på mit hold, fordi nu er vi stadig levende. Og vi har vores super. Alle gems, der ligger der. Der er uendelig mange gems her. Og vi bliver nødt til at gå ind. Fordi vi selv er dø. Vi bliver nødt til at gå ind. Og hvordan er jeg stadig levende? Sådan der. Jeg dræbte to. Og så skal han bare overleve. Edgar, du skal hoppe væk. Okay, ved du hvad? Jeg tænker mig, vi går hen og beskytter Edgar nu. Det bliver simpelthen det eneste mål nu. Bare beskyt Edgar. Hvis der kommer nogen her, så flækker vi dem. Vi står begge to bare her og venter 6 sekunder. Vi giver os ikke til kende. Og det virker til, jonk, at vi simpelthen vinder den her. Og vi fik star player. Let's go. Men det var simpelthen game nummer 1. 130. Fordi de åbenbart også får en rank boost. Jeg tror normalt får man 100. Så vi har fået 30 mere. Det er jo selvfølgelig meget fedt. Men jeg tænker egentlig bare, at jeg farmer, indtil jeg er kommet i silver. Og så prøver vi at tage et game mere. Og så kan vi lige sammenligne, hvad der er, eller om, at menneskerne er blevet sværere at kæmpe imod. Er vi klar? For jeg er ret sikker på, at det her betyder, at vi kommer i silver 1 allerede. Simpelthen, vi er allerede kommet over bronze, og det går rimelig hurtigt. Jeg tror måske, vi har tabt et eller to games, og så har vi vundet noget 10. Men det er fordi, bronze måske bare er lidt lettere. Og så kan vi åbne en epic et eller andet her. Og så er vi et skridt tættere på at komme i master. Jeg tror ikke, vi kommer derhen i den her video. Men nu tænker jeg, at nu kan jeg så vise jer et game i silver. Og vi spiller Brawl Ball. Det er dog lidt mit hade game mode. Men hvem skal vi vælge? Der er en Edgar. Måske en Frank. Jeg føler, Frank er rigtig god i Brawl Ball, fordi han har sit super, der kan smadre vægge. Og det skal man jo virkelig bruge. Men ellers er alle andre game modes faktisk helt fine for mig. Det er bare lige Brawl Ball, jeg ikke er sådan super glad for. Kom her, Edgar. Junk. Vi ses, Edgar. Okay, så løber vi bare her. Skal vi tage? Okay, der er en, der er der. Shelly er der. Okay, det er selvfølgelig et problem. Nu skal vi bruge... Vi har super, så nu skal vi bare flække hele det her med vores super. Det er næsten lige før, vi bare skal løbe op direkte rundt om alle de andre. Og så bare lave vores super. Vi er ligeglade med bolden. Åh, der er en, der har flækket det hele. Let's go. Okay, jamen så gør vi bare sådan her. Og så bruger vi vores super. Og så scorede vi. Let's go. Okay, der var en anden, der havde brugt deres super på at flække de der. Det er faktisk rimelig godt. Og Edgar hopper ind. Og der er en Frank. Nope, vi blev ikke ramt. Og vi bruger vores egen gadget, hiver ham hen til os. Kom nu. Dodge den der. Nej, vi missede. Okay, men Edgar fik ham. Let's go. Okay, Shelly er der. Edgar der. Vi fører med et mål, ikke? Så jeg tænker faktisk, at det vi gør... Okay, okay, vent. Tag du den der. Så ødelægger jeg alt. Okay, never mind. Jeg skulle lige til at bruge mit super på de sidste ting, men det var simpelthen allerede gamet. Det var da ikke så svært, og vi får sindssygt meget her. Stadig 130 hver gang. Det er altså mega perfekt. Og jeg tror faktisk nu, at vi kommer i gold. Yep, jeg springer hurtigt over i det her, fordi at vi vil jo næsten helst se mig prøve at se, om jeg kan komme fra Diamond og op til Mythic. Så indtil vi kommer til Diamond, så tænker jeg, at vi ret hurtigt springer igennem. Og nu får vi en Mythic en her. Får vi en ny brawler, eller får vi et skin? Lola! Det er en ny brawler. Jeg ved ikke, hvem Lola er, men let's go. Men lad os egentlig bare trykke play, for nu skal vi prøve et game i gold. Og så skal vi lige se endnu en gang Brawl Ball. Og lad os så se, om gamesene er lidt sværere, end de er. Der er altid en Rico, der rammer der. Og bouncer boldene op og ned. Okay, lad os prøve at se. Hvis vi nu går den her vej, bouncer bolden der. Og så flækker vi ham der. Og så flækker vi den der. Let's go. Okay. Nå, vent. Vi vandt allerede, fordi det var kun et game. Eller det var kun et win. Fordi der er jo de forskellige, hvad hedder det der? Af de her power-ups, eller hvad det er. Og nu har vi for eksempel fået den her, der hedder healing. Og der tænker jeg, at vi tager Edgar igen, fordi han healer jo meget. Så healing er forøget med 30% eller sådan noget. Og før så havde vi åbenbart den, der gør, at alle games bliver færdiggjort to gange hurtigere, eller et eller andet. Noget med, at alt sker to gange hurtigere i de her games. Og det er jo så også bare, at man får to point, når man skyder bolden, tror jeg. Men nu har vi i hvert fald fået mere healing, og det er jo rimelig godt på Edgar. Never mind, vi blev fuldstændig flækket, men der er også en Edgar på deres hold. Åh nej, det ser ud som om, at de faktisk... Never mind, får de... Hvad sker der? Okay, de scorede ikke.
Sindssygt. Skal vi lige flække hende der? Bonk, væk med dig. Og så løber vi bare i forvejen, og så ser vi... Kan vi dræbe en eller anden? Er den Edgar, der kommer der? Den Edgar, der kommer der. Kom nu, flæk Edgar'en. Ja, tak. Hvor er bolden? Ingen ved, hvor bolden er. Ingen ved, hvor bolden er. Er der nogen, der kan komme bolden herop, eller hvad? Jeg har dræbt alle mennesker, der findes i verden. En eller anden, skyd bolden. Skyd bolden, eller gør noget. Okay, skal jeg skyde? Sådan der. Let's go. Vi fik et point. Men nu skal vi have to, fordi nu er det jo ikke den der, ja, den ting mere. Lad os prøve at se, hvad gør vi? Skal vi bare løbe ind og tage bolden egentlig? Så skyder vi den. Vi skyder den op der. Vi hopper forbi. Okay, det virkede ikke. Jeg så nogle seje gøre det før. Det virkede ikke helt, som jeg havde håbet på. Men hvis vi så nu venter her. Går forbi her. Skyder bolden. Hopper efter bolden. Og så, det ved jeg ikke. Jeg ved ikke helt, om det virkede. Det gjorde det nok ikke. Okay, Frank, kan du ikke bruge dit super? Frank har super. Brug det. Godt nok. Okay, og så skal vi bare tilbage igen. Okay, Frank har den. Vi skal lige have flækket ham der. Kan vi ramme ham? Det kan vi ikke. Åh, det er tæt på. Skal vi lige gøre det? Kom nu. Nej. Vi var for langt væk. Okay, vi flækker lige den der. Vi bruger lige vores shield, fordi vi er meget tæt på at dø, åbenbart. Og super derhen. Kom nu. Vi flyver dem begge to. Og vi har stadig en. Vi har stadig et mål. Okay, Frank har bolden. Vi skal lige heal op os alle sammen. Det er godt, Frank. Godt derudad. Super. Let's go, Frank. Score. Og vi får endnu et win. Det er simpelthen sådan her, gamesene er i gold indtil videre. Vi fik faktisk star player. Det er rimelig fedt. Men nu skal vi altså prøve at se, hvor hurtigt det går. Vi får sindssygt 148. Okay, det er rimelig meget. Men jeg tænker, at næste game, vi ser, det er, når det er, jeg kommer i diamond. Og som jeg sagde, så er det næste win, vi får, nok til, at vi kommer i diamond. Og det bliver spændende nu. Så lad os egentlig bare håbe på, at vi får et eller andet sindssygt. Vi fik hot zone, så jeg tænker, vi tager Lily. Lily er seriøst min yndlingskarakter. Så jeg føler godt, at jeg kan vinde, når det er, jeg spiller hende. Hvis vi bare går ind her. Fordi så kan vi altid bruge vores usynlighed. Så står vi lidt her i busken, og så... Joink, så døde han. Så går vi herhen, kaster den på ham der. Og kom nu. Og så bruger vi usynlighed igen. Og så venter vi lidt her. Og come on, hen til ham der. Og han er død. Vi kaster den på ham der. Prøv lige at se det der. Altså, Lily er seriøst den mest OP brawler i spillet lige nu. Og det skal vi her meget udnytte. Kom her, Pogo. Okay, vi skal nok ikke gå for langt frem. Vi skal bare lige have det her. Joink, hen til ham der. Og jeg fik meget liv. Hvorfor fik jeg så meget liv? Nå, vi har en Pogo, der kan heal mig. Perfekt. Okay, jeg skal lige hurtigt se. Ja, det er fint nok. Men det ser ud som om, at vi totalt vinder det her game nu. Og, come on. Ja, tak. Og det må simpelthen... Ja, nu er det nok til, at vi er kommet i Diamond 1. Og nu er problemet, at nu får vi ikke ekstra bonus. Fordi nu er vi jo i Diamond, som var det, vi ville få bonus til at komme op til. Så nu tager det lang tid. Hvad var det? Vi fik en gadget til Nani. Okay, vi har allerede en gadget til Nani, og vi har faktisk den anden, fordi den er bedre. Men nu fik vi en ny. Men der står her, i Diamond Rank, så banner jeg en brawler, før jeg vælger en. What? Det har jeg aldrig prøvet før. Men det skal vi lige prøve. Okay, vi spiller heist nu. Hvad foregår der så? Så skal vi banne en brawler? Det her, det er noget helt nyt. Red Team starts. Okay, det er dem, der er Red Team. Så vi skal banne en brawler. Okay, hvem vil vi ikke spille mod? Altså, jeg føler Edgar, jeg gider aldrig spille mod en Edgar. Men jeg vil også gerne selv lidt spille Edgar. Heist. Og vi spiller alle game modes dobbelt så hurtigt. Okay, vi banner bare en Edgar, ikke? Vi banner en Edgar, ham gider vi ikke spille mod. Så lad os se, hvad de har bandet. Okay, de har bandet en Rico, Jesse og Nita. Okay, og jeg kan ikke vælge nu. Jeg kan godt vælge. Next. Jeg ved ikke, hvad alt det er. Next. Okay, så er det måske mig, der vælger next, eller hvad? Jeg vil gerne have den her. Jeg vil gerne have Lily. Your pick. Ja, tak. B om en Lily. Okay, så de banner simpelthen bare folk. Sådan der. De har valgt Dynamite, Spike og et eller andet. Okay, det er en meget længere proces. Og så tror jeg næsten også, at vi skal spille en masse runder. Vi skal spille bedst af to runder her. Så selv hvis vi vinder det her heist nu, så skal vi vinde endnu en. Og prøv at se, alle er præcis Diamond. Round 1. Okay, så kom. Altså, så lad os da lige vinde den her. Vi går i usynlighed. Vi løber herop i Junk. Vi er stunnet. Hvorfor er jeg stunnet? Men jeg tror næsten, vi vinder den her. Jeg står bare lige nu gratis og flækker den her. De stopper mig slet ikke. Let's go. Kom nu, let's go. Okay, vi vandt den første her. Men det er ikke nok, tror jeg. Nu har vi vundet halvdelen. Så skal vi vinde den anden halvdel. Og så hvis de vinder en, så er det fint nok. Så står det 1-1, så skal vi stadig bare vinde en. Okay, det her det er altså... ja, jeg synes det er vildt. Men det er faktisk godt, for det betyder, at der er mere skill involveret. Så, hvad hedder det? Så det er ikke bare dem, der lige hurtigt vinder et eller andet. Never mind. Lad mig da lige selv flække den her helt alene. Come on. Okay, never mind. Vi løber tilbage op her. Flækker ham der. Yonk. Og så er det bare løb. Nu er det bare løb. De andre er på den anden side. Og de respawner selvfølgelig. Ja, der er to her. Selvfølgelig er der to her. Okay, jeg missede den der. Men hvis vi bruger usynlighed. Vi løber over i den her busk her.
Flækker ham. Okay, han... Åh, vi bruger synlighed igen, ja, så gør vi bare sådan her. Han er derover. Nej, okay. Vi fik skadet lidt. 42%, 51%. Vi fører stadig en lille smule. Åh nej, han er alene ved basen. Come on. Flæk ham der. Ja, tak. Og den er 2%, den er 2%. Ham der, han har flækket den virkelig meget. Okay, vi bruger bare usynlighed. Vi bruger usynlighed, så går vi bare ind, og så... Joink, kom nu. Yes, let's go. Det var ikke engang mig, der skadede det sidste, men så vandt vi simpelthen 2 i træk. Det er en helt anden måde at gøre det på, men jeg kan egentlig meget godt lide det. Og der fik vi 121. Vi fik 9 mindre, men det er da stadig fint nok, og gamesne tager os lidt længere tid nu. Men nu er spørgsmålet, kan vi komme i Mythic? Eller er folk lige pludselig blevet for gode? Det tænker jeg, vi finder ud af. Så kom vi i Diamond 2 efter et game på Lily her. Og det tegner faktisk rimelig godt. Lad os åbne en eller anden reward her. Bling, ja tak. Og lad os da bare fortsætte. Altså, jeg kunne komme i Diamond 2. Jeg tror måske kun, jeg har tabt noget et game. Og nu er det tid til Knockout. Og jeg er lidt bange for Knockout, fordi jeg plejer at vælge Grom i Knockout. Men her var folk rimelig gode. Så jeg ved ikke, om jeg burde gøre det. Jeg skal i hvert fald banne Edgar, fordi Edgar plejer altid at være en af dem, som jeg bliver dræbt i, når jeg spiller Grom. Eller dræbt af. Okay, de bandede også Edgar. Super. Jamen, jeg vælger Grom 100%. Så er det nu. Jeg er lidt bange, kan jeg mærke. Det er første gang, jeg har spillet Grom her i de her høje ranks. Jeg føler dig, men det er sådan okay høj rank. Det vil jeg gerne sige. Oh, yep. Der kommer de der. Og der. Og så bruger vi vores gadget. Gong, gong, gong. Nope, virkede ikke. Er han herover? Han må være her et sted. Vi kan ikke gå for langt frem. Oh, han er der. Vi skal lige vente lidt. Vi skal passe på med vores gadget, ikke? Vi bruger den nu. Der. Han blev ramt en gang. Så gør vi sådan der. Hvor er de? Hvor er folk henne? Oh, vi kaster den der. Vi har vores super. Vi kaster det herop. Gong. Her. Og nej, herover. Hvorfor bliver den ikke ramt? Ej, okay. Ej, det er ærgerligt. Okay, nu bliver jeg fuldstændig dræbt. Okay, det er selvfølgelig ikke så godt. Vi blev lidt dræbt nu. Ja, tak. Okay, men vi kan sagtens vinde. Vi kan godt nå at vinde. Vi har en chance mere. Jeg skal nå at bruge alle mine gadgets, inden jeg dør. Vi gør sådan der. Der. Er han deroppe? Vi skal lige finde ud af, hvor han er, ikke? Der er ikke... Det ser ikke ud, som om der er nogen i de der buske der. Oh, never mind. Der er en i busken. Okay, sygt nok. Han skal lige dø. Han er død. En er død, ikke? Så skal vi lige tjekke de her buskade. Hvor er der flere folk? Gong. Og der igen. Oh, han er der. Han er der. Og jeg har stadig 2 gadgets tilbage. Nu skal vi lige tænke os om. Hvis jeg nu kaster en gadget derop. Det var måske lidt dumt. Han har sit super. Sådan der. Vi skal bare kaste på ham. Det er faktisk rimelig dumt, fordi han sætter sig fast. Og så kan vi jo alle sammen bare nå at kaste ting. Okay, jeg har min gadget her. Hvis jeg bruger den sådan her. Der og der. Han kommer til at være død. Han kommer til at dø nu. Let's go. Okay, vi har tabt en og vundet en. Så nu er det simpelthen bare den afgørende. Og grund til, at vi selvfølgelig kun har et game per gang i den her knockout, det er fordi, vi spiller åbenbart det der dobbelt så hurtigt. Sådan så, at der kun er én runde. Men det her er simpelthen afgørende. Så er det nu. Vi har stadig 4 gadgets. Vi bruger bare gadgeten her. Ja, ja, ja. Okay, jeg ramte ham. Okay, kilder der. Han gør et eller andet. Vi bruger gadgeten igen. Gong. Den rammer en gang. Det er fint nok. De er alle sammen low. De er alle sammen lidt low. Han er der. Og jeg er lidt bange også. Men vi kan skyde igennem murene, og det er perfekt. Vi har vores super. Vi bruger det der. Nej, han brugte superet væk. Det er fint nok. Hvorfor er det her så stressende, seriøst? Han gør sådan der. Så skal vi bare bruge alle vores ting her. Det var dumt af ham. Og han fik en med sig. Okay, det er 2-2 nu. Det er fint. Han der. Det er kid. Hvis han bruger sit super, så er jeg død. Det er helt sikkert. Vi har en gadget tilbage. Vi bruger den der. Det er godt. Han er død. Okay, nu er der en tilbage. Okay, vi bruger vores super der. Super. Sådan der. Så kaster vi vores gadget. Gong. Let's go. Og så vinder vi. Okay, det er altså rimelig tæt, de her games. Men vi fik sejren. Vi blev endda star player. Vi skadede dobbelt så meget som alle de andre. Men lad os prøve at se, hvor meget vi får her. 101. Se, nu går det langsommere. Men vi er kommet i Diamond 2, og det ser ud som om, vi jo faktisk godt kan vinde de her games. Og endnu et godt game er lige blevet færdigt på Lily, og det betyder, at vi er kommet i Diamond 3. Altså, det her det går simpelthen for godt. Altså, jeg taber stort set aldrig nogen games. Bare jeg spiller Lily, så vinder jeg stort set hver gang. Og det er jeg bare glad for, at Lily bliver sikkert nerfet på et tidspunkt. Men inden hun gør, så skal jeg da bare udnytte det rigtig meget. Så nu mangler vi kun, hvad er det her? 500 trofæer, eller hvad siger man, 500 point for at komme op i Mythic. Og det eneste nederen er dog, at nu tager det længere tid i Diamond, for nu skal man igennem den der lange proces med at vælge eller banne en brawler, og så vælger man en af gangen, og så skal man have 2 runder hver gang. Så det tager længere tid, end det gjorde at komme op i alle dem her. Men jeg er ret sikker på, at jeg sagtens kan komme i Mythic,
Og jeg ved ikke, om jeg også kan komme videre. Men lad os nu lige se på overhovedet bare at komme i Mythic. Så lad os spille det næste game. Og det her game er så i Diamond 3. Det er det højeste, jeg nogensinde har været i. Og vi spiller Heist, så jeg tænker, vi banner. Og jeg skal lige til at banne Jesse. Never mind. Kan jeg banne Cold? Ham tænker jeg også, han er også rimelig god. Eller Rico. En af de to. Ja, vi banner Rico. Ja, lad os bare banne Rico. Det er fint. Og så tænker jeg, at vi vælger. Jeg håber ikke, de har bandet Lily. De har også bandet Jesse. Og også Rico. Okay, fair nok. Så der var meget af det samme. Men så tænker jeg, at vi vælger Lily. Det her er simpelthen holdene, vi skal spille. Også mod dem. Vi har desværre en, der kun er i power level 9. Hvilket ikke er så fedt. Fordi det gør at de faktisk er lidt sværere. De skader ikke lige så meget. De dør hurtigere. Og de har ikke adgang til alle de bedste super ting og sådan noget. Man, må ikke vi kan vinde den her. Vi står alene her. Vi står alene her. Vi skal dodge alle Nidas angreb. Kom on, vi bruger den her igen. Så står vi herover. Vi skader hende lige. Nej, jeg missede det. Åh ja, men vi fik et... Det der er, det er, at det kan godt være, at det lille ikke skader sådan super meget på den her på den her heist ting. Men det hun kan, det er, at hun kan skabe sådan et pres for de andre. Åh, skal vi lige... Joink! Come on! Joink, hun er død! Åh, den der bjørn skader ret meget. Kan du smutte bjørn? Bjørn, sådan der. Okay, vi gemmer os lige her. For vi har rimelig meget... Vi skal ikke helt dø lige nu. Men hvis vi lige gør sådan her... Kom frem, Nida. Kom frem. Der! Nej, vi missede! Okay, fair nok. Ved du hvad, det er fint nok. Så skal vi bare skade den her. Og vi gik selvfølgelig hen og døde. Det var lidt uheldigt, men vi har skadet mest på den. Fordi Lille er rigtig god til at skabe pressure. For hvis jeg er her og bruger min usynlighed og sådan noget, så tvinger det de andre til at gå tilbage og forsvare. Og når de forsvarer, ja, så angriber de jo ligesom ikke vores. Og det er jo faktisk en rimelig god ting. Så hvis jeg lige... Ui, jeg døde igen. Men jeg har to usynlighedsting. Jeg har mit super. Joink, vi jonker ham der. Han er død. Og Anita død. Det er lige meget, vi færdiggør i hvert fald. Og præcis den der. Okay, hej. Vi bruger vores usynlighed. Det er perfekt. Vi står her igen. Vi har vores super. Vi gør sådan her. Vi bruger superet. Og vi fik skadet meget på Piper. Og, den der, den har kun 10% liv tilbage. Og de er godt i gang med den. Det er mega fedt. Og jeg har stadig en usynlighed tilbage. Så jeg kan altid bare gøre mig usynlig. Løb op og så flække den. Og Crow, han er deroppe. Vi bruger usynlighed. Og er vi klar? Og... Joink! Og så vinder vi simpelthen første runde. For det er jo det, der er irriterende lidt. Det er, at vi ville have vundet nu og fået trofæer og sådan noget. Men nu skal vi igennem endnu en hel runde, hvor de kan vinde den her. Og så skal vi i en tredje runde. Men må ikke godt, vi kan vinde den her også. Prøv at se igen. Nu står jeg heroppe alene i næste runde. Jeg står vitterlig heroppe alene. De skader også på min, hvilket selvfølgelig er lidt nederen. Skader jeg hurtigere end de skader? Det gør jeg faktisk. Og det er fordi, de selvfølgelig alle sammen er døde. Okay, never mind. Jeg gør sådan her. Jeg løber herover. Så gør jeg sådan der. Nej, jeg missede. Dammit. Jeg ville altså dræbe. Jeg havde jo dræbt ham 100%. Og jeg ved ikke, det er dumt. Nu har jeg brugt alle mine usynlighedsting. Okay, det er selvfølgelig lidt dårligt. Okay, det er faktisk meget dårligt. Fordi nu er de faktisk skadet mere på vores, end vi har på deres. Og jeg har ikke flere usynlighed tilbage. Så nu skal det være den gode gamle med, at jeg skal løbe derhen. Men nu kan vi stå her og charge vores super. Det er perfekt. Vi charger vores super her. Crow løber ind. Han skadede den sindssygt meget. Vi løber ind her. Joink. Og så fortsætter vi bare med at angribe den her. Come on, og vi angriber ham samtidig med, at vi angriber den her. Sådan der. Og der er en bjørn efter mig. Okay. Vi skal lige slappe af her. Vi går efter Spike. Let's go. Vi flækkede Spike, og så går vi herop. Den har vitterlig to liv, bro. Den har to liv. Kom nu, de skal ikke kunne flække den. Jeg skal bare løbe. Jeg skal vitterlig bare løbe nu. Fordi den har ikke noget liv. Jeg skal bare op til den. Kom nu. Et skud. Joink, let's go. Okay. Og vi vinder simpelthen også den her kamp. To runder er vundet. Vi blev endda star player, og så får vi altså 100, og det skal vi bare gøre 4 gange mere, og så er vi i Mythic. Og det, som I ser nu, det er simpelthen mit afgørende game til Mythic, hvis altså jeg vinder den her. Og det er kommenteret lige nu, efter det er sket. Men I kan se, at jeg laver et play lige nu. Jeg går ind her, joink, dræber Cold, går ned efter Crow, for også dræbt Crow, men dør så til den der dot, eller hvad det er, han putter på bagefter. Vi spiller Bounty, vi dræber Clancy der, og der er jo selvfølgelig 2 runder. Vi skal bare dræbe en mere, bum! Så jeg var rimelig OP i første runde. Jeg føler, jeg gjorde rimelig meget, der gjorde, at vi vandt første runde. Nu skal vi bare vinde anden runde, eller i hvert fald, vi skal i hvert fald bare vinde en runde mere. Og jeg vil bare sige nu, anden runde her, jeg kommer ikke til at carry super meget. Jeg får et skud med mit super, misser det, så går jeg om bag i en kant, så bliver jeg fuldstændig dræbt, og heldigvis så carrier mit team fuldstændig sejren her. Så det var simpelthen sådan, vi kom i Mythic. Og når vi trykker proceed her, så lad os lige tjekke, at jeg kommer i Mythic. Det gør jeg simpelthen Mythic 1. Vi kan åbne en Legendary Star Drop. Og det seje er, at nu kommer jeg til at have den der mega seje border, eller battle card hedder det, rundt om. Hver gang jeg starter et spil, så kan alle se, at jeg er i Mythic, hvilket er rimelig sejt. Og til næste sæson,
så kommer jeg hurtigere i Mythic, når vi skal gøre det en gang mere. Men lad os da lige prøve at se vores star drop her. Legendary, vi får simpelthen en star power til El Primo. Super fedt. Men i hvert fald, så er det simpelthen alt for den her video. Vi kom helt op til Mythic, og jeg tror ikke, jeg kan komme højere lige nu i hvert fald. Det bliver nok i en ny video, hvis det er. Men i hvert fald, så siger jeg bare tak, fordi I kiggede, og så ses vi til næste video. Hej.